Sundhedsstyrelsen har været ude i den her uge med en ny undersøgelse, som siger, at børn og unge som os, skulle være blevet dovne og fede. Og altså, hold nu kæft, Sundhedsstyrelsen. Hvis de nu selv meldte sig ind i et fitnesscenter og gik ned og så, hvad der rent faktisk foregik, det er ikke sjovt, det er farligt. I work out all day, and obviously I'm an ex-athlete. Ikke nok med, at ungdommen er pissedorm, så er den jo også forbandet kreativ. Det er jo en bonus, men det er også lidt sindssygt, hvor langt de rent faktisk går, de her unge mennesker. For at undgå at røre sig, men stadig ikke være sådan helt skåret. Nu skal vi ud og have gang i de unge. Og det handler i virkeligheden bare om den rigtige motivation, og den har vi helt styr på. Er der nogen af jer, der kan tage 10 armbøjninger for et dyrekort? Det er nemt. Det er nemt at aktivere de unge. Kan jeg få jer til at løbe om kap? Nej, jeg kan ikke løbe. Hvad nu hvis, at I fik nogle af de her dyrekort? Ja, dyrekort. Okay, go! Det er det, der er det værste. Det er det der med hængerøvsbukserne. Det er umuligt at løbe i. Yes! Ja, den er også god, den der. Ja, det er den. Banan. Æble. Avocado. Og vindrue. Og vindrue. Og vindrue. Ananas. Vandmelon. Por. Agurk. Så lykkedes det. Ungdommen er blevet sund og rask og fyldt med frugt. Og alle er glade, især de her piger.